det første problem, som jeg vil kaste mig over, det er et problem, som vi så for nogle få kursusgange siden. Det var det, der hed klik. Klik, ja, det var et problem om grafer. Beskrevet med små g, k. Med givet en ikke-orienteret graf. Gælder det så, at g har en klikke af størrelse k. Måske var det lige en idé at minde os selv om, hvad en klikke det var, hvis jeg havde en graf som den her. Hvor vi har kanter der, og der, og der. Og der så er en klikke, det er en delmængde af knuder, sådan at alle knuder i den delmængde er parallelt til bunden. Det her, det er en klikke, for det er en delmængde bestående af tre knuder, og hver par af knuder er indbyrdes forbundet. Så det vi vil finde ud af, det er givet en orienteret graf. Gælder det så, at vores graf har en klikke af størrelse k, hvor k er et tal, vi kommer med. Og vi har allerede tidligere set, at problemet med klik, det ligger i NP. Så for at vise, at klik er NP fuldstændigt, jamen, så er der faktisk kun én ting, vi behøver. Så er det nok at vise, at træsæt kan polynomielt reduceres til klik, fordi så kan vi bruge vores sætning fra før. Så det vil jeg prøve at gøre nu. Og min reduktion, den vil ud fra en formel phi, som er på 3 CNF. Men så laver vi beskrivelsen af en graf og et tal, sådan at det gælder, at phi den er opfyldelig, hvis og kun hvis g har en klikke af størrelse k. Og ideen er, vi lader simpelthen g beskrive, hvilke literaler i forskellige klausuler, der kan være sande samtidig. Samtidig hedder det. Og det er så en graf, som jeg nu vil vise, at jeg vil lave et eksempel. Og det jeg vil gøre, det er, at jeg vil tage den her lille formel, en formel phi. Det skal være formlen x eller ikke y eller ikke z. Og ikke x eller ikke y eller ikke z. Og x eller y eller z. Lad os lige først tjekke, at den rent faktisk er på 3 CNF. Jo, det er den jo, fordi det er en og af tre klausuler. Det er den første klausul, det er den anden klausul, det er den tredje klausul. Og i hver klausul, der står der tre literaler, nemlig tre variabler, eller negerede variabler, så den er okay. Og nu vil jeg prøve at konstruere en graf og finde et passende tal k ud fra den her formel. Og ideen den er, som sagt, fordi jeg vil lave en graf, der udtrykker, hvad for nogle literaler, der kan være sande samtidig i forskellige klausuler. Jamen så skal mine knuder i grafen, de skal svare til, literaler. Så der skal være, se der var tre forskellige
klausuler, det er den ene klausul, det er den anden klausul, kommer den tredje klausul. Sådan. Den eneste grund til, at disse cirkler ikke er helt lige store, det er, at det er lidt kluntet til at tegne, så lad os lige gøre den her lidt større, hvis jeg kan. Sådan. Godt. Og lad os nu se, hvordan det var. Jeg havde en klausul, hvor der stod x eller ikke y eller ikke z. Lad os lige prøve at få lavet os den. Der står x, og her står ikke y. Og hernede, der står der ikke z. Så havde jeg anden klausul, hvor der stod ikke x, eller ikke y, eller ikke z. Jamen, der står her. Ikke x, eller ikke y, eller ikke z. Ja. Og i den tredje. Og så. Det er den her, der står x, eller y, eller z. Ja. Så her står x. Ups, vi vil gerne have den i hvid, tror jeg. Her står der x, eller y, eller z. Ja, og det jeg så gør, det er, at der skal være kanter. Der må aldrig være kanter inden for en klausul, men der må gerne være kanter mellem knuder i forskellige klausuler, og det skal der være præcis, hvis de ikke er hinandens negerede. Så her må der ikke være en kant. Fy. Men her, lige prøv at se, det bliver lidt spaghetti-agtigt nu. Det vil jeg skynde mig at sige. Her skal der være en kant. Og her skal der være en kant. Og her skal der være en kant, for x må selvfølgelig gerne være sandt samtidig med x. Der må ikke være en kant mellem ikke y og y, for de kan ikke være sandt samtidig. Men der må gerne være en kant fra x til y. Kant fra x til z. Så har vi alle dem, der kan være fra den. Nå, jamen så lad os se, hvad for nogen kan der være fra ikke y. Jamen der må gerne være op til ikke x. Og gerne være op til ikke y. Og der må gerne være op til ikke z. Der må gerne være op til x. Der må ikke være hen til y. Der må gerne være hen til z. Nå, hvad for nogen må der være fra ikke z? Jo, det må være op til ikke x. Kan I se, det bliver noget spaghetti? Der, og der, og der, og der, men der må ikke være fra ikke sæt hen til sæt, for de kan jo ikke være sande samtidig. Jeg mangler lige at få lavet nogle flere kanter, lad os se, hvor kan der være. For ikke x, der kan være hen til, der må ikke være hen til x, der må gerne være hen til y, den har vi allerede. Herhen fra ikke x, der må gerne være hen til sæt, der har vi allerede. For ikke x, jamen der må der gerne være en hen til y. Og der må gerne være en hen til z. Sådan der. Godt. Hvor må der være hen fra den her, der hedder ikke y, oppe i den øverste af de tre klausuler? Må der være hen til x, det har vi allerede. Må der være hen til ikke y, den har vi allerede. Må der være hen til xx, den har vi allerede. Fra ikke y hen til x. Nå, der skal også være en. Sådan. Og fra ikke y hen til y, det må der ikke være. Fra ikke y hen til z, må der være det. Ja. Yeah. Øj, det bliver stort det her. Måske ikke storslået, men dog kompliceret. Fra den her, ikke sæt som et næste, vi betragter. Hvor skal der være kanter hen der? Jamen, der må være hen til ikke. Der må være hen til x, undskyld, det har vi allerede. Hen til y, og hen til ikke sæt i klausulen længst til venstre. I klausulen længst til højre. Hvad der? Jo, der må være hen til x, det har vi ikke. Der må være hen til y. Der har vi der, og der må ikke være hen til z. Så i den sidste klausul, der skal vi også lige have fundet kanter fra x. Der må være kanter hen til ja, vi har allerede oppe i den øverste klausul forladet alle de kanter, der kan være fra x i klausulen højst til højre. Vi har faktisk også forladet klausulerne for x. Eller hvad hedder det? Kanterne for x i de andre klausuler. Den er nemlig længst til venstre.
Og endelig så skal vi finde for y. Hvad for nogle kanter skal der være væk fra y? Jo, men der har vi sådan set også fået lavet dem. Så egentlig så har vi den allerede nu. Lad os prøve at kigge på det her sammensurium. Kan vi finde en klikke her? Va? Ja, det er lidt sjovt. Der er tre klausuler. Jeg påstår, at det her, det er en treklikke. Og jeg tror faktisk, at vi i vores konstruktion skal gå efter at vælge k til at være lige med antal klausuler. Hvorfor det? Jo, fordi vores konstruktion den skal sikre, at der er mindst en litteral i hver klausul, der er sand. For at fi kan være opfyldelig. Så det er det, vi skal gøre. Vi skal lave vores graf på den her måde, som jeg har antydet, så generelt. Så lader vi g. Det skal være en mængde af knuder, en mængde af kanter. Så v, det er lige med, ja, måske skal jeg skrive hjemme. Det er knuder svarende til klausuler. Eller ikke til klausuler, til litteraler. Og så er det simpelthen grupperet efter klausul. Så vi har vores knuder i grupper af 3, svarende til hver klausul. Og E, den er givet ved, at der skal være kanter mellem knuder i forskellige klausuler. Og der må kun være kanter mellem litteraler, der kan være sande samtidig. Så det betyder, at vi må ikke have kanter mellem x og ikke x. Så det er den generelle idé. Og vi så, hvordan vi lavede konstruktionen her. Og det er da sjovt, at vi her har en treklikke, var. Det var da et sjovt tilfælde. Men faktisk er det ikke et tilfælde. Fordi det, der faktisk gælder, det er, at fi er opfyldelig. Hvis og kun hvis, at g har en k-klikke. Og vi husker, at k, det var antal klausuler. Så det var ideen. Beviset for, at det her faktisk er okay. Men lad os nu se. Lad os prøve at vise den ene retning først. Det vil sige, at vi først antager, at fi er opfyldelig. Så hvis fi er opfyldelig, jamen så er det jo en sandhedstildeling. Som gør fi sand. Og det betyder, så under denne sandhedstildeling, altså er mindst en klausul i hver litteral som sand. Og så er det klart, at hvis nu vi lader
LI være en sådan klausul. Så et literal i klausul I. Jamen, så er der selvfølgelig en kant mellem LI og LJ for alle I, der er forskellige fra J, fordi de to literaler kan være sande samtidig, så det vil sige, der er en klike af størrelse K. Så det var sådan set ikke så svært. Hvad er så den anden vej på? Lad os nu sige, at der er en klikke af størrelse K. I G, og vi husker, K det er antallet af klausuler i vores formel. Jamen, så er det jo sådan, der må ikke være nogen, der må ikke være nogen kanter mellem knuder i samme klausul, så må alle knuder komme fra hver deres, alle knuder i klikken, komme fra hver deres klausul. Og så laver jeg bare en sandhedstildeling. Og sandhedstildelingen, den siger bare, at jeg sætter LI til at være sand, hvis LI er en knude i klikken, og for alle andre literaler, der sætter dem til falsk, og ellers tilfældigt, som sagt. Det er klart, at phi, vores formel phi, bliver gjort sand af denne v. Hvorfor er det ikke klart? Jo. Men det kan lade sig gøre. Netop fordi vores graf er sådan, at den kun har kanter mellem to literaler, LI og LJ, hvis LI og LJ kan være sande samtidig. Så det her, det var den anden del, jeg vil vise for, at vores reduktion er trofast. Men der er lige en ting mere, vi skal vise for, at vi er helt glade for vores reduktion. Vi skal jo også vise, at G kan bygges i polynomial tid ud fra phi. Og lad os lige prøve at lade n i den her sammenhæng være længden af vores formel. Ikke? Hvor lang tid tager det så at lave knuder? Ja, det tager... Ja, vi læser vores formel igen fra venstre mod højre. Det tager u af n skridt. Vi læser vores formel igen. Og hver eneste gang vi ser en literal, så laver vi en knude. Og hvor lang tid tager det så at lave kanter? Jamen, der gør jeg det, at når jeg læser min formel igen, jamen så laver jeg en kant til hver eneste knude, med mindre det enten er en, der er i samme klausul som mig, eller at den har
modsat værdi, altså den er negeret. Bortset fra i samme klausul. Er negeret. Så det tager i hvert fald, ja, jeg skal gøre det for hver eneste litteral, og der skal ikke løbe en formel igennem, det tager højst stor U af inde i anden skridt. Og det vil sige alt i alt, så tager det stor U af N plus stor U af N i anden, det er lige med stor U af N i anden skridt. Det vil sige, G kan i hvert fald laves inden for polynomiel tid. Så vores reduktion, den er i hvert fald også en polynomiel reduktion. Så det afslutter vores bevis for, at træsat kan polynomiel reduceres til klik.